salme 139, så har vi en vidunderlig beskrivelse af, hvordan at Gud har, hvad skal man sige, haft sin opmærksomhed på det enkelte menneske. Der står faktisk, at helt før jeg blev knyttet sammen i mors liv, så han mig. Forfra og bagfra, så omslutter han mig. Han omklammer mig ikke, men han omslutter mig. Og så sent som i dag, da vi havde vores lille andagt derhjemme, så mindede vi hinanden om, hvordan det er, at vi har en ildmur af himmelske krigere omkring os. Det kan vi stole på. Vi har ordets forsikring om, at sådan er det. At Herrens engel så lejer omkring dem, som frygter ham. Og vi skal synge sammen, og det hedder, du omslutter mig. Jeg tror, den er inspireret derfra. Det må det være. Når min vej går gennem tætte tårer, når jeg prøves gennem dybe vandet, trods alt, så ved jeg, at du er nær mig, ja, du leder. Når min tro er svag og modet svigter, og jeg føler angstens kolde vinde, trods alt så ved jeg, at du er nær mig, du er lovet. Oh.
Så skal vi have en sang, som er kortere kan du ringe børnesange, men egentlig er det en sang, som siger lige så meget til os voksne. For 12 år siden lavede jeg en række sange sammen med sådan en mungspøl til børnekor på et landstævne i Maja, og det blev til en lille kassetteudgivelse. Og storesøsteren til Laura, der står der, hun sang den dengang, da hun var 6 år. Og nu er Laura her, og hun er også 6 år. Og vil gerne synge en sang, der hedder Sådan som jeg er, har Jesus skabt mig. Til at spørge, om jeg har lagt mærke til noget siden sidst. Der er kommet lidt mere lys på, ja. Og jeg skal lige benytte lejligheden til at sige, at sidste gang fik vi lavet nogle rigtig fine optagelser. Men som vi lovede så højtideligt, så undlod vi at fotografere forsamlingen. Og det gør vi jo egentlig ud fra den betragtning. Vi vil ikke risikere, at der er nogen, der ikke tør komme, fordi de skal i fjernsynet. På den anden side, så er der også nogen, der siger, øv, jeg troede, jeg skulle i fjernsynet. Men hvis vi nu kunne gøre det, det er helt spontant det her, og det er bare et halvt minut, det tager, så er det godt givet ud. Det er så, der kommer så meget godt, I kan nok se, det ville være synd og skam, at ikke en masse mennesker skulle kunne, og specielt unge mennesker, skulle høre Laura synge for os. Altså synge for sig, vi har hørt det her. Men det ville være helt oplagt, at vi bruger sådan et klip i vores serie, der hedder Perler fra den kristne sangskat. Og derfor så kunne jeg godt tænke mig om et halvt minut at spørge kameramanden om at lige at panorere hen over jer. Nu er I så forberedt, så kan I lige se. Jeg kan give forslag. Hvis der er nogen, der absolut ikke vil i fjernsyn, så ser I lige efter et sangblad, så ser I lige og kigger lidt i sangbladet. Eller dem, der gerne vil, I må gerne vinke til vores seere. Hvad siger I til det? Skal vi tage en nedtælling? 10, 5, 4, 3, 2, 1. I må gerne vinke til dem, faktisk. Jeg vil sige det i programmet, at se, at forsamlingen ønsker jer velkommen til at være med i et møde. Skulle vi ikke sige det? Hvad? I er velkommen til, og som lige så forsigt, det er første gang, men I må gerne. Ja, der er nogen, der... Det er alle tiders. Perfekt. Og der bliver lidt musik, så man hører ikke det, jeg står og siger her, så bare lige roligt.
det er meget fornuftigt. Det er sådan, at vi har faktisk så småt program 7 næsten færdigt. Og der er ikke mindre end 5-5,5 minutter af klippene fra det, vi oplevede sidst. Ja, tak for det. Og så det sidste, jeg skal sige. Hvis I kigger lidt langt efter vores venner fra Frelsens Hær, så er de forhindret på grund af arbejde. Familien Jammert, vi skulle hilse jer, sådan som jeg husker det. Vivi Sydendal, som også var et frisk pust for os allerede forrige gang, også sidste gang. Hun arbejder, hun sælger, hun har faktisk en brudesalon, hun sælger brudetøj, og det er jo altså sæson for den slags nu. Hun har været gengæld at tage en hilsen med fra hende næste gang. Værsgo, Ebbe. Nu når jeg kigger ud over forsamlingen her, så kan jeg se, at der må der i hvert fald være nogle bedsteforældre. Hvor mange har vi af dem? Og hvor mange har så børnebørn? De er næsten lige så meget. Er det ikke herligt? Ja, selvfølgelig. Ikke? Fange i den? Godt og godt. Ja. Jeg ved ikke, om I har prøvet det, som jeg har prøvet. Jeg har 9 børnebørn, og det er jo så dejligt. Og dyrt. Det er sådan en anden sag. Jeg følger jo med. Men de er jo så lige til. Om I har prøvet at gå en tur med et barnebarn, sådan ved stranden, ved fortoget, eller hvor det nu kan være, og så mærker man lige pludselig, så kommer der en lille hånd, og så ser han eller hun op på hende, så kan man mærke, så føler de trykket. De rakte hånden op til deres farfar eller morfar eller hvad det var, og der var tryghed. På samme måde så oplever jeg, at Gud rækker hånden ned til mig, og der føler jeg trykket, når jeg tager Herrens hånd. Og derfor hedder den sang, jeg skal synge nu, vi går hånd i hånd. Og det er pragtfuldt, når man oplever, at mennesker har tillid til en, og man kan give det kærlighed. Og nu snakkede Nenu, var der Laura på 6 år her, vi hørte om. Jeg har også en pige, barnebarn på 6 år, som hedder Laura. Og jeg kan næsten ikke lade være med at fortælle en lille historie, den var så sød. Vi sad og spillede det her kuglespil, der hedder Kalle her. Så ser hun lige pludselig op på mig og siger, farfar, kan du se, hvor der kører for mig? Ja, så det kan jeg godt. Så kigger hun igen. Det gør det ikke for dig. Ja, så må man jo tage den til sig. Der er mange dejlige oplevelser med sådan nogle. Aldrig har jeg haft en ven som Jesus. Aldrig har jeg haft en ven som Jesus. Han gør livet rigt og meningsfyldt. Er jeg svag, problemer bliver for store. Ved jeg, han giver hjælp og kraft hver dag. Vi Da vi får
tak skal du have, Ebbe. Vi kan glæde jer til, at jeg vil ikke sige mere, jeg vil starte med, I skal lige klappe lidt mere, for nu, hvis I vender jer om, så kan I se, der kommer yderligere tilgang til vores aften her. Værsgo og træd nærmere. Velkommen til. Velkommen til. Skal vi rejse os op og synge det første kor? Herre, i dig har min sjæl sin ro.